Og exit. Klart. Hvad laver du her? Vil du i gang? Jeg smadrer sådan, som der er i gang. Jeg smadrer sådan, som der er i gang. Go! Klar? Ja. Go! Ja, godt. Godt. Go! Så herfra. Bum. Så tager jeg fat. Den starter vi med. Når jeg tager fat. Gør det ikke hver gang. Men når jeg tager fat, så gør jeg det for at gøre det til 1 sekund. Hvis jeg slår, så tager jeg fat til det. Så jeg kan spænde fat. Sådan der. Der igen. 1.